Jeg ser det som en stor udfordring, og en der virkelig har sat ild i et eller andet. Ikke? Den har givet drive, og man sådan, på en eller måde har genopdaget det der at skrive musik igen, fordi det er fra en ny vinkel, og det synes jeg, det har været meget sådan livsbekræftende i virkeligheden, fordi jeg elsker at lave min egen sang, men den her sang lyder lidt som den anden der, og så spiller vi jo med Dizzy der, ikke? Og så det er jo bare noget hård rock, fuld smadder, og det elsker vi, men ikke som sådan noget nyt i. Her der virkelig angriber man ligesom det der at skrive sange og komponere fra en vinkel, jeg ikke har prøvet før. Og det i sig selv er jo at skubbe sig selv ud på ukendt grund, og derved også med noget på spil på en anden slags måde. Og i og med, at det så lykkes i den anden ende, er jo bare med til at endnu en gang konkludere, at det med musik, at det er sgu et rigtigt valg for mig. Ikke?